Jamen, vi har arbejdet lidt med evolution, og nu skal vi så arbejde videre med Darwin og hans teori, og de opdagelser, han gør på den rejse, han tager afsted på. Men Darwin han blev født i 1809 i England, og som 16-årig der begyndte han så at studere læge på universitetet, fordi hans far godt kunne tænke sig, at han skulle være det. Han var dog ikke særlig interesseret i det her medicinstudie, og derfor så holdt han op. I stedet for så begyndte han at læse til præst, men samtidig med det så fulgte han også noget undervisning i biologi, da han hele sit liv har været rigtig interesseret i det her med dyr og planter. I 1831, da Darwin var 22 år, blev han tilbudt at komme med på skibet Beagle. Rejsens formål var at lave et søkort over Sydamerika, og Darwin fik lov til at komme med, så han kunne indsamle dyr og planter under rejsen. Rejsen tog i alt 5 år og sluttede derfor i 1836. En af de opdagelser, Darwin han gjorde sig på sin rejse, det var på en af Kap Verde-øerne ude for Afrika. Her lagde Darwin mærke til et hvidt lag, der løb tværs gennem en klippevæg 15 meter over havets overflade. Og ved at undersøge det her lag nærmere, så fandt Darwin både koraller og muslingeskaller i laget. Og det betyder altså, at det her lag det engang måtte have været havbund, og øen måtte altså have hævet sig langsomt op fra havets bund. Og det var altså noget af det her, at Darwin han undrede sig over, om det virkelig kunne passe, at det her jordlag kunne hæve sig. Den 20. februar 1835 opstod der et voldsomt jordskælv i Chile, som forårsagede stor ødelæggelse. Under jordskælv lå skibet for anker på havet, men da Darwin kom ind på land igen, kunne han se på klipperne, at de havde hævet sig en halv til en hel meter. De muslinger og snegle, som før jordskælvet havde siddet lige under vandlinjen, sad nu pludselig over. Det var så tydeligt, at Darwin straks indså, at mange af de bøger, han havde læst, var forkerte. På den her rejse, der kom Darwin så også på en månedlig ekspedition ind i Andesbjergene. Og her fandt han i 3 kilometers højde fossile muslinger. Og han begyndte derfor at forstå, hvilken enorm kraft, der havde skabt disse kæmpemæssige bjerge. Landskaberne blev skabt ved en gigantisk vulkansk aktivitet. Og mens nogle landmasser havde hævet sig, var andre landmasser sunket. Og Darwin havde som så mange andre tænkt over, at Afrika og Sydamerika passer sammen, når man ser på et landkort. På et tidspunkt på den her rejse, der foretager Darwin også en ekspedition på flere uger, ud fra byen Montevideo i Uruguay og ind i landet. Og på den her ekspedition, der gjorde han nogle helt sensationelle fund. Han fandt blandt andet fossiler af et dovendyr på størrelse med et næsehorn. Og det betyder altså, at Darwin han begyndte at tvivle på den almindelige mening om, at dyrene ikke havde ændret sig gennem jordens historie. Og så synes han også, det var underligt, at han ikke havde fundet fossile rester af nulevende arter. Darwin er nok mest kendt for sin indsamling af finker på Galapagosøerne. Øgruppen ligger langt væk fra Sydamerika og er derfor isoleret. Fra de forskellige øer indsamlede Darwin finker. Da Darwin kom tilbage til England, opdagede han, at finkerne havde små forandringer fra ø til ø, blandt andet deres næbstørrelse. Nogle finkere havde tykke næb, som kunne knække nødder, mens andre havde tynde næb, som kunne indtage nektar fra planter. Da Darwin han vender hjem fra den her opdagelsesrejse i 1836, der går der faktisk over 20 år, inden Darwin han får udgivet og skrevet sin bog, Arternes oprindelse. Så det vil sige, at det er først i 1859, at han udgiver den her bog om evolutionsteorien. Og årsagen til, at der går så lang tid, det er, at Darwin måske har været lidt bange for den her kritik, og med hvordan folk vil modtage det, da folk har jo en helt anden overbevisning om, hvordan jorden blev skabt. Årsagen til, at han bliver skubbet i gang, det er så, at han i 1858 modtager et brev fra en mand, der hed Alfred Russel Wallace. Og Alfred han fortæller så, at han har rejst rundt både i Sydamerika og Asien og gjort en masse iagttagelser, der minder rigtig meget om Darwins. Og det interessante ved de her iagttagelser, det er så, at han forklarer de her fund på samme måde, som Darwin har udtænkt dem. Det svære for ham her, Alfred Wallace, det er så, at hans skib med alle hans beviser, det er sunket i en storm. Men da han så fortæller Darwin om det, så bliver Darwin klar over,
at der er mange andre, der er ved at komme på sporet af den her teori. Så hvis Darwin han vil være ophavsmand til teorien, så må han hellere skynde sig at udgive bogen, og det er så, hvad han gør i 1859.